Som lille var jeg ret vild med Rundetårn. Når min familie og jeg kom til København, gik turen altid forbi tårnet i Købmagergade. Men nu hvor jeg er blevet voksen, har jeg haft lidt svært ved at genfinde min barnlige begejstring for tårnet. Det er jo hverken særlig højt eller særlig kønt, det er jo bare et tårn, troede jeg. For efter en surftur på nettet gik det op for mig, at Rundetårn er meget mere end udsigten. De fleste ved nok, at Rundetårn er bygget af Christian 4. Men vidste du for eksempel, at Rundetårn vejer 5.914 tons? Til sammenligning er Frihedsgudinden en slank dame på kun 225 tons. Murstenene, som Rundetårn er bygget af, er importeret fra Holland, fordi teglværkerne herhjemme ikke kunne levere tilstrækkeligt gode sten. Rundetårn har også fået en plads i den danske kulturarv. Selveste H.C. Andersen har flettet Rundetårn ind i eventyret Fyrtøjet, hvor en hund har øjne så store som Rundetårn. Og tårnet spiller også en vigtig rolle i den danske film Det var på Rundetårn med Dirch Passer og Ove Sprogøe. Men også i virkeligheden har Rundetårn været vidne til drama. I 1880 faldt en kordreng ned igennem et hul i gulvet i den øverste del af tårnet. Han overlevede faldet, men var fanget inde i tårnets kerne. Det endte med, at man slog hul på muren ind til ham, for at han kunne komme ud. Med sine 34,8 meter i højden er Rundetårn for længst overgået af andre bygningsværker i København. Alligevel er der en talemåde, der lyder: hvad er højst, Rundetårn eller et tordenskrald? Nej, jeg er vist alligevel ikke helt vokset fra min fascination af Rundetårn. Pura sabra,